Det var ikke godt. I var derinde, og jeg stod på det er jo ikke godt. Hvem har et stort stavbord med skole? Ja, der er en syr fornøjelse. Det er godt med det her. Det er bare lidt med det. Bare lidt med det her. Hold kæft, mand. Jeg klarer sig til en mål. Det er fedt. Det er bare var det vildt det der? Hallo? Vi er begyndet. Hallo? Lad os sige det som det er. Det er god humor, men det er ikke særlig fedt lige nu. Han er faktisk alle. Vi kan ski i dag. Vi kan ikke ski på grund ud af det her. Vi kan ikke ski der. Nej, jeg kan ikke. Så skal alle, så skal vi mødes alle sammen, og så skal vi sige, at der sker noget. Altså, vi kan ikke sige, at der ikke er sat på det. Så ryger vi ud. Vi kan sige det nu. Vi kan sige måske, der er slåskamp. Forbrydelse herinde. Det holder heller ikke. Hey! Ja, vi bliver nødt til at...